du faktisk bruger overlåber til at smøre aflåber, som vi bruger faktisk til Faktisk om man kan hoppe ind her. nu hvor at den skal svømme. Okay. Til at Ellen altså også laver de her øvelser omkring og få lov til at teste om og få lov til at undersøge om alt er, som det skal være. For eksempel luffer og også undersøge for eksempel ører, morhår og det. Ja, det er en nordhavn. Men vi kan faktisk ikke forstå, at bruger dem, de må bruge dem til noget. Vi kan komme herhen til sådan en føle, hvor vi kan føle. Kan du give mig noget pænt? Lucky.